tæller ned. I count down. You count down. 3, 2, 1. Clip. Vi kan jo se en bevægelse i København og rigtig mange andre store byer, der går mod mere kollektiv trafik, mod mere trafik for, eller flere trafikale anlæg for de bløde trafikanter. Hidtil primært gående cyklister. Nu har vi også de her elløbehjul, der er begyndt at brede sig, og det er jo ikke til at vide, hvad fremtiden bringer. Man kan sige, for at byen her skal kunne fungere, der skal vi jo have flere folk ud af bilerne og benytte nogle andre transportformer. Som er hele den byudvikling, vi ser her i Inderbyen, vi ser ude i Nordhavnen, vi ser i Sydhavnen osv., så er jeg sikker på, at det her er langt fra det sidste projekt af den her type her. Der er ca. 10-11.000 krydsninger om dagen, altså summen af gående og cykler. Så allerede nu er der jo 3-4 millioner mennesker om året, der kommer til at bruge den her bro. Så det er jo rigtig spændende.